Optagelse af logbog del 1, 22. november og 2012. Det her det er første dag, vi arbejder med projekter. Vi har lavet problemstilling, eller første udkast til den, og vi har besluttet os for, at vi uddeler spørgeskemaer rundt til forskellige klasser på kampskolen, for at høre de andre elevers deres meninger omkring deres sundhed, om hvor meget de tænker på det. Og så får I lige en billede af vores arbejdsplads her. Det larmer lidt nogle gange. Så laver vi lige 360. Det er en gyld der. Ja, det var sådan set det. Jeg skal kraftedeme tage dig sammen, drenge, for helvede. Hej hej.